Hej til YouTube. Lennart Tegner her. Det er søndag i dag. Lige præcis i dag, så er der præcis 6 dage tilbage til den store dag. Jeg er lige ude at gå i en tur. Jeg skal lige ud og, hvad skal man sige, gå mine nye sko til. Jeg vil lige prøve at se her. Jeg føler mig lidt ligesom Andy Dufresne, hvis I ved, hvem det er. Ej, det er faktisk rigtig lækker vejr lige nu. Jeg har fået min external mikrofon på, som I kan se her. Og den virker, håber jeg. Ej, det gør den. Så hvis der er lidt vind her, så er det altså ikke... det er ikke ligefrem, fordi det er det dyreste materiale, jeg har købt her. Men status lige nu. Jeg er selvfølgelig ekstrem spændt på lørdag. 6 dage. Det er lige om lidt. Altså, det er helt uvirkeligt. Ja. Skal vi ikke bare stå her og nyde vejret lidt? Det er godt nok lækker vejr. Det er sådan noget vejr her, jeg håber på, der kommer på næste lørdag. Fik I jo ikke set min sidste video? Hvad synes I om den? Jeg havde sådan lige tænkt, at hold nu op. Det er måske en af de her videoer her, hvor man tænker, kan jeg komme tilbage på YouTube efterfølgende? Og hvor jeg egentlig bare tænker, fuck it, selvfølgelig kan jeg det. Det var en dyb video, og hvis folk de har misforstået den, så er det deres egen problem, kan man sige. Det er bare min mening, min holdning. Og sådan det. Der er ikke så meget andet at sige. Så. Men nu har den i hvert fald kommet ud. Jeg ved ikke, om der kommer mere af den slags. Og om det overhovedet nytter noget. Det ved jeg så ikke. Man kan altid krydse fingre. Så. Men jeg er som sagt ude og gå en tur med mine nye sko. De er overraskende dejlige. Jeg har en meget dum fod, kan man sige. Fødder. Jeg har svært ved at finde sko. Så de eneste sko, jeg egentlig kan gå i, det er sådan nogle Boras sneakers. Det er sådan set det eneste, jeg kan gå i. Og dem her, nu har jeg gået lige en, en lille halv time og fanget Pokémons. Ja, sådan er det. Gotta keep, catch them all. Så, men hold nu kæft, jeg er spændt her på næste lørdag. Det bliver simpelthen, det er så uvirkeligt. Og kan I huske dengang med den her bil her, som... Der ikke var chancer for, at jeg kunne få på grund af noget registreringsattest, der ikke var tilgængelig og bla bla bla. Det var simpelthen lort og guldsand, og jeg undskylder, hvis det blæser lidt. Men nu lyder det simpelthen til, at det kommer til at blive en virkelighed, at jeg får bilen. Eller jeg ikke får den, men altså, at bilen den bliver klar. Og det er fandme i orden. Så er det hele det er bare klappet og klar. Åh, den sol. Som sagt, det er lækkert vejr. Så hvad jeg mangler nu, det er, at jeg mangler selvfølgelig lige at suit up, og så mangler jeg lige at få fat i et slips, fordi jeg har fundet ud af, at det slips, jeg har, det skal ikke være det slips, det skal være bare et helt plain sort slips. Så det skal jeg ud og have fat i. Og hvad mangler jeg mere? Jo, jeg mangler den her tale her. Ja, det er sådan set ved at være det. Ja, den her video her, den kommer ikke, hold nu kæft, nu kommer der en vind. Den her video kommer ikke til at være så forfærdelig lang. Det er bare lige en lille hurtig update. Og så når alt det her bryllupslok her, det er overstået, så går jeg så tilbage til det, jeg plejer at lave. Hvad jeg plejer at lave, det jeg plejer at lave mange mærkelige ting. Men så, det finder vi ud af. Jeg har nogle planer med nogle orker. Det finder I også ud af. Og jeg håber, I vil være med. Nå. Nu vil jeg lige gå 2 kilometer mere, så jeg lige kan få klikket et æg. Og så vil jeg bare call it a day. Så vil jeg hjem og slappe af. Og så ses vi bare næste gang. Bye.